Hej altså, der står i overskriften, er en idiot. Og jeg vil godt lige sige noget. Jeg ved ikke, om jeg er en idiot, men det er nok nu, man synes. Især nogle af de ældre, som har nogle meninger om sådan noget. Prøv en gang her. Jeg skal lige sige ting, for alle er med på det. Jeg sidder ikke og laver YouTube for at gøre jer tilfreds politisk. Og prøver at ja, jeres meninger, som stemmer over med mine. Da jeg starter med YouTube, ja, der, som alle andre, ligesom man starter et nyt sted, så ligger man lov på nogle ting. Og prøver at gøre alt så fint og godt som muligt. Og skjuler alle de dårlige ting det er gået længere og længere væk fra, fordi jeg vil gerne være mig selv 100%. Og prøv at høre en gang her. Jeg synes, at det er til grin, at øh, der er nogen, der skriver til mig privat. Jeg unsubber dig, hvis du har den mening, så gider jeg ikke. Fint nok, så fucking unsub mand. Jeg gider ikke det der pis mere. Prøv at høre en gang her. Jeg skal ikke sidde og gøre dig tilfreds politisk. Eller meninger, at vi skal ikke stemme sammen. Jeg sidder her for underhold. Jeg sidder ikke for at gøre dig tilfreds. Det er den eneste grund til, at jeg sidder her. Det er fordi, nu er jeg godt lave. Fuldstændig ligesom de andre rigtige YouTubere. Hvis jeg kun tænker på subs, om jeg gør alle fast så kunne jeg skyde mig selv. Jeg mener det her 100% seriøst. Så lad være med det der. Jeg er træt af det. Og jeg er faktisk mest træt af de ældre og klogere, og dem der, der ved alting og sådan noget, men som kun har at op selv, eller noget, som ikke kan skide selv, anden og sidder og Jeg er træt af det. Jeg er pisset træt af det. Jeg har siddet og set mange videoer med Gex, Robin Kaja og sådan noget, hvor de sidder og, set, og tænker hold kæft, hvorfor sidder de jeg er så surt og sådan noget. Det kan jeg godt forstå nu. Og jeg er ikke engang på niveau med dem med subscribers, men allerede nu er jeg ved at være ret træt af det der. Og jeg, er mest, jeg, er ikke, jeg, kan godt være, de træt af de små fanboy, det er jeg ikke. Jeg er faktisk mere træt af de ældre, som mener, de kan klare hvad som helst. Jeg får næsten en kommentar hver dag. Jeg bare tænker, hvad sker der? Der var en med 10 subs, som, ikke, som havde lorte videoer, der sagde, at du skal bare bruge længere tid på dine videoer. What the? Er han, skal han belære mig om det? Wow, what the fuck, man? Og så laver jeg Ice Bucket Challenge. Ja, det gjorde jeg. Og jeg vidste ikke engang, der var det der sygdom der. Jeg lavede den bare, fordi jeg har fået udfordringen. Og jeg, nej, jeg støtter ikke sådan en sygdom. Ja, jeg er ligeglad med den. Og hvorfor er det? Fordi det kunne lige så godt være kraft, det kunne lige så godt være om vi kunne støtte. Altså fuck det for mig. Sådan er det bare. Men jeg synes, du selv har haft den. Så har det været en helt anden situation. Og så har jeg også været et helt andet menneske, og ret sandsynligt. Jeg har, jeg har lov til at sige det her. Altså, jeg støtter ikke særlig mange ting, og jeg, jeg har ikke særlig mange holdninger. Jeg har bare godt fortælle det til dem der, og ja, så må jeg begynde at få flere og flere haters og dislikes. Jeg er ligeglad. Jeg vil ikke føle mig i dårligt lys over for mig selv. Og det gør jeg, hvis jeg skal sidde og spille så finfølgende, som, så øh, som mange andre gør. Det kan jeg ikke. Og respekt for dem, der har det på samme måde. Jeg har kun 100% respekt for det. Det er det, det, har jeg bare brug for at sige. Så må I skrive, at jeg er en idiot. Jeg er uh, røv, har man lige glad. Jeg skal bare ud med det her. Så har jeg det bedre. Jeg er, som på en ordentlig måde ser mine videoer, respekt for det. I er nogle ordentlige, reelle YouTuber. Respekt. Jeg mener det virkelig. Respekt. Og jeg gider ikke sidde og nævne nogen navn. Og hvis I spørger, så er I allerede i tvivl. Så er det allerede noget pis. I ved godt, hvem I er. Hør en gang. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig at lave YouTube. Det betyder rigtig meget for mig at underholde. Det betyder rigtig meget for mig at lægge de ting ud. Jeg godt kan lige lave udfordringer, fordi det er sjovt. Og prøve at udfordre sig selv. Og så videre og så videre Men I skal ikke prøve at rykke mig politisk Eller meninger Det er jeg ikke interesseret i Der kommer I for tæt på Og det er pisse Fordi det er nemt at sidde og være så arrogant og smart bag en skærm Det kan enhver idiot gøre Men face to face Er der ikke nogen der kan særlig meget Og jeg snakker ikke om at slås Fuck det er altså det er bare vold Det handler om den her op venner Det handler om den her du kom langt med den. Og tage en uddannelse. Ja, du er fandme flot. Du kan læse nogle bøger, mand. Det var en af mine andre meninger. Nu vil jeg ikke køre så meget ud med ud i det. Men øhm, Dislike, hate mig. Gør hvad I vil. I kan ikke knække mig på det her. Desværre. Jeg er ligeglad. I knækker mig ikke. Hvis jeg knækker, så er det mig selv, der knækker. Så er det ikke jer, der knækker mig. Sådan det. Så bare bliv ved med det der Pisse der I laver. Bare bliv ved. Det er taberne, der prøver og for andre ned. Det er vennerne, der ikke er sådan i min verden. Så kan I rende mig. Du var alt, hvad jeg har at sige. Hvis du ikke er en af de der fjolser, der, der, sidder af sådan der, så lad være med at tage noget personligt her. Hvis du sidder med en indre vrede nu, så skulle man måske tænke på, om du var sådan en. Ikke? Så smider du lige disliken, og så skriver du helvede til. Og hvis, du, hvis du er en kujon, så skriver du helvede til. Hvis du tør at give dig til kende, så skriver du en kommentar. Må vi se, hvor begavet den er så kan det være at blokere den. Så kan det være at jeg dig. Så kan det kan være at du er for dum til at være på min kanal. Uha, jeg fik så mange ting. Ja, jeg er over det. Jeg er lige ved at have haft en rigtig god dag. Kom hjem til sådan noget lort her. Det er ikke sjovt. Og så mister jeg lysten til at øh, rigtig mange ting. Men jeg mister ikke lysten til at lave YouTube videoer. For jeg som har fortjent det. Og jeg som kan lide det. Er der mere at sige?